till att Victoria kommer sprida viruset där. Ja, kom in. Undskyld, jeg forstyrrer, men alle miljøministerne har en pause nu, og vi har dækket op med lidt godt i Skyvaren. Skal vi møde dem inden mødet? Ja, kanskje det. Hvor stadig hun telefonsvarer? Hendes assistent, Danmark, ja, hun svarer heller ikke.